køre 60 km/t nu. Og det gør du så ikke, kan jeg se. Vi tager lige en tur mere over net. Følger bare med hele vejen rundt forbi de andre der over net, og så får gearskiftet ikke lov at snyde dig næste gang. Bare kløden om de andre stille roligt over net og følg med rundt igen. Ja, og så starter igen. Op på 60. Og jeg kører 60 km/t nu. Var der lige